Okay. Hvor fanden blev den af? Jeg så en traktor. Det var pissefed. Det er fedt nok, fordi min timer den er gået ud, så yes. Hej Josh. Det er jo ikke så fedt. Hej Andreas. Jeg er den ikke, det skal jeg tænke på. Andreas! Andreas! Jeg hader dig, Andreas! Som sagt, jeg stoler ikke på nogen. For fuck's sake. Over. Shit. Det var tæt på det der. Nej. Fuck. Vi løber ud til blå. Det er La Fluenza Blanca eller noget der sted. Jeg vil træne Pokémon. Ej, hvorfor løber du så langsomt her? Pokémon. Fange det. No. Taget! Au! Nej, hvad laver den? Jeg tror, det er Josh, som er det der. Andreas, du er nødt til at samle mig op eller andet. How about no? Hallo, Bruce, mand. Nej, den bak. Okay, den. Nu er jeg en tuk. Den. Jeg siger en tuk. Den. Nej! Det er en fucking... Gå nu! Det kan jeg sgu da ikke nå, mand! Det er dig, der bliver taget! Gå nu! Nej! Au! Lortepizzi! Over bjerget. Vi er over alle bjerge. Nej, det er vi jo ikke. Vi er under bjergene. Over bjergene, Dan. Over dem. Dan er ikke bolsen til at køre på bjerg. Nej. Nej, det gør... Ah! Jeg skal ud. Ses. Du skal gå væk. Hvorfor går du ud af din bil? Det er meget sjovere. Ligesom de der actionfilm chase scene. Det. Ja, du er så taget, kan man sige. Fuck, hvor er det klamt. Hej. Au. Hej. Au. Hvis du var væltet på den der Dan. Ja, det kunne være skæg, ikke? Det kunne være. Jeg skal ikke. Det var fed pis. Fuck, det var fed pis. Åh, venner, jeg måtte ikke grine. Nej, der kører min bil. Fuck! Fuck! Nej! Fuck, Andreas! Nej! Tag, Andreas! Så er det kraftedeme på tide, du kan være den, din idiot! Hvor er den? Fuck, det var jeg godt slå af det der. Jeg skal lige have mig en bil. Ja, jeg har hapset din bil derinde. Jeg skal have en bønge. Nej. Hvad laver den? Kom nu! Hvad? Nej, au! Josh er den. Ej, hvad fuck? Han sidder fast. Hej, det der. Okay. Den vej! Hvor jeg viser vej. Ja, Hvor vi viser vej. Jeg stiger lortbilen og hende fylder for meget. Du skal ikke skubbe. Jeg booster dig. Kom nu. Skal vi køre? Se, der er sådan en lille hyggelig vej her. Har du madpakke med? Ja. Jeg har min saftevand. Og min mage. Okay. Vi flyver. Det er fandme en kedelig vej, jeg tager den der. Så. Kommer nu. Det kommer nu. Au. Hvor flot. Med solen. Solen, Daniel. Den er så fin. Den. Akro. Fuck. Jeg kunne godt bruge sådan en Sex on the Beach lige nu. Det ville være passende. Hvor er det hyggeligt, det her sammen med dig. Ja. Den. Det er den bedste moment til min liv. Den. Har du set det? Det så godt, hold kæft. Hvordan er det, du peger? Kør for helvede! Nå, det er just Adam, ikke? Din lortespand! Det er just Adam, ikke? Lortespand! Kør! Det er just Adam, ikke? Okay. Nå, men så kan vi... Kør din lortespand! Så kan vi godt nyde den lidt nu. Nej, hvad laver du? Jeg troede, du blev træt. Dig? Det må du blande udenom! Prank! Blander.
Nej, Josh han kommer, Josh han kommer. Prøv at se ham der. Prøv at se ham der. Daniel. Oj. Oj. Nej, jeg falder ned. Fuck. Hvad er du med? Ses! Jeg sidder fast i et træ. Jeg hopper ud af bilen nu. Hej Daniel. Rolling. Nej. Ej. Nej, kom nu. Come on. I'm out of here. Du fik det også rullet lidt der, hva'? Jeg har i hvert fald ingen døre eller noget tilbage. Jeg sidder rigtig godt fast. Hvem er det? Doors I do not have anymore. Er det ikke Josh, der er det stadigvæk? Doors I do not have anymore. Og yes, I see. Nej. Så skal der samsus med løbes. Gud. Nej. Din beskidte hund, kom her. Og så sidder jeg selv. Fuck. Hvorfor døde I? Vi hoppede ud over klippen. Spektrum Patronum. Expecto Patronum. Det betyder faktisk, jeg tror det var sådan noget med forsvind eller sådan noget på latin. Det er sådan lidt skrid. Daniel. Kom her. Daniel. Pas på. Au. Jeg står fast. Kør for helvede. Altså, undskyld, men hvem fuck er dem? Jeg ved det Det er ikke. Daniel. Er Daniel? Ja. Så var fandme godt, jeg ikke gik hen til ham. Altså, den slap af, for helvede. Den slap nu af. Det er ikke sundt at Du løbe så skal... meget. Lad være! Rolig. Hej Daniel. Skal... Så er der bare skyder på dig. Kom her. Ej, lad være med det der. Du skal ikke skyde. Lad være med at punktere mit dæk, din idiot. Din idiot. Fuck dig. Du er så fucking dum, mand. Kom så. Han smadrede dit dæk. Jeg har smadret, hvad du punkterede mit dæk. Go. Den idiot. Jo. For Lulandia. Jeg har en kniv. Jeg punkterer din dæk. Du skal lade være med at løbe ud foran. Tak. Taget. Okay. Fuck it. Okay. Er jeg taget? Bil. Jeg skal have en bil lige nu. Hvorfor står I sådan en klump herovre? Taget, Josh. Sådan en klunk. Sådan en klunk. Hvad? Så bliver du bare knaldet ned i en varevogn bagefter. Russet. Hej Andreas. Nej. Jeg gik ud fra, at det var dig, der var den. Nej, det er Josh. Nå, okay. Okay. Der er den. Er du den? Ja. Ja, man må jo ikke lyve om det, så det må være sandt. Men det er det også. Shit, du flyver! Wow! Shit. Kom her, Hallo, Josh! Ja. Oj, vi kan tale om det jo. Wow! Ah, fedt nok! Yum. Det er fint. Hallo, stop! I lovens navn. Eller, lovens navn. I Daniel Amtis navn! Ud med dig! Nu skal jeg se, hvem der bestemmer. Så er det godt nok tæt på, at du bliver taget. Hej Kåre. Hej. Ej, ham der er der efter mig! Taget! Nej! Ham der, hun vil pille mig ud af min egen bil! Taget det også! Ej! Kør for helvede, drenge! Kør for helvede!
Ej, det Hvad er satan? Så! Styr mine køer! æde med nederen, det der. Jeg er den. Du må ikke gentage, du må ikke gentage, du må ikke... Ej! Wow. Hvis det er det ved GTA IV, så har vi taget hinanden 50 gange der, fordi vi har ramt ind i hinanden alligevel. Flyver du? Ja. Hvem er den? Det er mig. Au. Hej. Det var ikke den bedste escape route, det der del, men... Så rækker fuck til Daniel. Nej, han punkterer dit dæk. Han punkterer dit dæk, det også. Man kan ikke ramme. Han er grim. Kan ikke skyde. Han har ikke noget armor. Ja, det kunne jeg ikke sige hurtigt. Oj, der er bi. Den tager jeg. Hej, Andreas. Hej. Hvad? Hvad sker der lige for den bare? Gav sådan en ordentlig skub? Taget Nej. godt. Hvad fanden? Lorteacceleration. Lever du? Ja, du skal huske koblingen. Er det Nå, sådan? Hvad er en kobling? What's a kobling? det er kobling. Det hedder ikke kobling, det hedder... I am out of the car. Ja. Yes! Nu dør jeg! Nej, hvorfor døde jeg ikke? Ej, jeg troede lige, jeg kunne... Sat mig dog! Jeg troede lige, jeg Nej, kunne... det er den. Jeg troede lige, jeg kunne slå dig ihjel, Daniel. Det er jeg ked af. Du vil ikke få lov til at begå selvmord i... Fucking... Oh my Du kan, god. du kan faktisk skyde dig selv. Det må vi da ikke, må vi? Au! Nej! Nej, det tænker jeg ikke. Ah, shit. Kom her. Ja, kom her. Skynd dig ind. Han er nede. Fuck. Seriøst? Fuck nej, Josh! Ah! Kæft, det er fedt, det her. Anno. Hej, Nice. Hej. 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 Okay. Okay. Nej! Jeg synes, vi har været det samme sted rimelig længe. Hvor er den? Så skal vi sætte den væk. Kør for helvede dit lort. Kør for helvede dit lort. Så kører vi. Det fede det er, at jeg ved, hvor Josh han er på kortet, fordi han stadigvæk har det der bounty Ja, mark. nej, det er kort af den. Sorry. Så Det kører har vi. han også hos mig. Der har han også det der fucking dødning i hovedet der. Sø! Den... Nej! Fucker! Nå, men jeg er den ikke med så. Så lang, gay boys. Jo, du er. Er det? Ja. Nå. Okay. Nu har jeg bare ingen bil. Wow. Det var lidt nederen, var det ikke god? Fuck you. Hvad? Var det ikke lidt træt sådan der? Jo, jeg havde håbet på, at jeg kunne nå at redde den op, men det kunne jeg ikke. Øj! Jo. Den vil jeg have. Nu løber jeg rundt uden at Jeg kan være under den! Skal vi knæppe? Ej! Kør! Taget! Hvem var det egentlig, der blev taget? Det var dig, Daniel. Daniel, du blev lige fucking pooped out, og så Andreas mast ind. Pops out. When the poop pops out. Det er lidt. Løber på. Jeg bakker ind i dig. Andreas, kør. Jeg forsøger. Hvad fanden er det, jeg kan høre? Jeg tror ikke, den er lavet til offroad, den her. Jeg er glad for, at jeg tog den her nu. Jeg kommer Ej, hvad laver jeg? Ja, nu kommer jeg. Du Yep. siger, jeg tager dig. Du er taget. Jeg svømmer. Her kommer jeg. Kom nu, træk. Jeg kan ikke køre mere. Træk. Yes. Shit! Daniel. So close. Au! Du dræbte mig. Det tæller ikke. Hold din kæft, jo det gør. Nej. Au. Okay, det gik ikke så. Du kan ikke bare finde på reglerne. Din Du må ikke gentage. Stop. bedeskeden. De rubedeskede. Du skal holde din kæft. Beskidte ko. Går det godt dernede, Daniel?
Er der en, der kan samle mig op? Det gør du ikke. Jeg troede lige, jeg kunne bakke dig ned til ham. Sang, det vil du sagt. Også sagt, du. Au. Andreas. Nej. Jeg tænker, at vi lige tager en pause, sådan, hvor vi lige chiller lidt, og I ikke behøver at tænke på, at jeg kommer og tager jer og sådan noget. Så. Jeg tænkte sådan på, at I kommer over med en bil. Jeg kan se jer! Jeg kan se jer! Og du kan se lyset! Står du nu? Jeg er det med løbet i ensomhed i længe. Din hund. Hey. Wuff, wuff. Sig wuff. Wuff! Hej, Bjørn. Wuff! Jeg har løbet i ensomhed. Au! Nej! Det blev en rigtig ked af, kunne jeg høre. Jeg har løbet på bjerg! Hey, jeg fik din bounty! Bounty bare. Ja, tak. Nej. Nu er min sko rød. Had! Nej, det er ikke sjovt. Det gjorde ret ondt at tage dig, men det er worth. Nej, hvorfor går jeg ud af den? Du kunne bare ikke lide den med. Der er en mere. Kom nu. Guys, min sko er blevet våd nu, og jeg dør, og jeg er løbet. Tag, Daniel! Og ikke. Jeg er ikke engang inde i bilen. Okay, det er fucking neden sted, vi er lige nu. Vi skal væk herfra. Okay, lige som mig op først. Ja. Please. Nej, du er den. Er du ikke? Nej, det er Daniel. Fuck dig, Daniel. Hallo. How to save a life. Jeg er lige kommet op igen. Ja, men det var for at redde dig, skal du lige tænke. Where did I go wrong? Nu må du bare gerne spawn tæt på mig eller Andreas. Ja, det tror jeg. Tæt på Andreas. Sådan, så kan vi komme væk fra Jeg det. har mit liv. Oh god, din bil, var den smuk. Ja, ikke? Så Daniel. Hej Daniel. Andreas, Den tak. anden vej, Andreas. Den her Ja, vej, Vi Andreas. kører den her vej. Gå den her vej. Langt væk fra Kan Daniel. ikke jer i der? Hej, Der hej. er ikke nogen biler herude. Hej Daniel. Der er ikke nogen biler herude. Der er en politibil. Jesus. Fuck. Jesus. Au. Winger! Hvad sker der? Politibil, hold nogens navn. Ja. Nej. Ja. Hvem fanden har kendt der kørekort? Hold up. Way. Jeg ved det faktisk ikke. Stop! Hammer time. Wait a minute. Følg mig en kop, som ligger inde. Hvad er det sådan for Daniel? Der er en traktor. Hvad er det? Prøv at stoppe. Fill my cup. Ud som ligger Daniel, inde. Skal du ind i den der? Daniel, jeg kommer med en opgave til dig. Det er Hvis du lover, du ikke tager mig. Det er en fucking traktor. Så er det op. Au, han skyder! Han blev lidt sur over, at du tog hans traktor. Hallo drenge, jeg har en taktik. Ja. Vi finder toget og hopper på det. Daniel, jeg prøver at komme op med en traktor til dig, for jeg synes, det er sødt for dig. Just skynd dig, vi hopper på toget. Okay, fedt, fuck dig, Daniel, så. Den her lyder fik en bedre offer. Okay, hvilken vej er den kører? God, Daniel har en bil, og jeg har en fucking traktor. Kommer det kan jeg overfor? Nå nej, hvilket spor er den kører på? Au, mit ryg. Ja, det her. Den er sgu lige her. Ja. God, jeg skal æde aftensmad nu. Fuck. Gør du det? Fuck. Okay, vent lidt. Kom on. Are you kidding me? Ej, du er sindssygt. Hvor var det tæt på det der? Kan I kraftedeme komme her, I kan? Han er lige der. Han er der. Nej! Du er den. Nå ja, fuck. Nej, kom. Taget! Hvad? Hvad? Suicide Bridge. Hvem er den? Jeg ved det ikke. Hvad? Altså, det var mig, der var den. Hvad? Nå, Er Daniel den? så... Okay, jeg ved ikke, hvem der er den nu. Nu er jeg forvirret. Altså, Så gør jeg tog jeg kan ikke, ja. Bjørn, så du er den nok. Hvad? Jeg ved, man kan da ikke tage folk så hurtigt, kan man? Hvad? Så det Nej, var- det var fordi Josh han tog mig, fordi han sagde han var. Men jamen, du var den ikke, Josh. Jo, du kørte mig ned. Nå ja, det er sgu da også rigtigt. Du er den, Bjørn. Hvad? Vent, så han tog dig. Så hvem tog du? Så det er dig, der er den? Er det mig, der er den? Ja. Pis. Yes. Guys. Nå, du skal spise? Ja. Men så kan vi jo bare cutte den her og sige tak. Læg mig værd, når I sluttede. Jeg vil lige fucking slutte med stil. Det er ham der er den! Han er grim!
Den går væk. Den. Ja, hvad man løber så hurtigt. Ja, den fuck af. Stop. Den er mit gaffetape. Hallo. Jeg sveder mit gaffetape af. Kom ned. Nej, du gør det ikke. Du gør det ikke, Andreas. Kom ned. Andreas, glem. Lad være. Kom ned. Andreas, nej. Nu. Kom nu. Du får 100 kroner. Jeg ved, at han vil gøre det. Jeg ved, at han fucking gør det. Fandme ikke for 100 kroner, det er kraftedeme, der er for lidt. Nå, jeg skal komme bedre. Ja, god tur, det også. Hov. Jeg fik en Facebook-besked.